Hvordan udnyttes vandkraft som energikilde? Vandkraftværker er en stor dæmning, der ofte ligger tæt på bjerge, således at smeltevandet ryger ned på denne side. Midt i dæmningen er der et hul, som vandet løber igennem. Inde i hullet, der sidder en turbine, som ligesom får vandet til at dreje rundt. Men allerførst så skal vandet ligesom igennem. Derefter vi har set turbinen, og den ligesom får vandet til at dreje rundt, så ryger vandet over til en generator, hvor den omdanner turbinens rotation til elektrisk energi. Derefter kommer vi så over til en transformator, hvor ligesom spændingen bliver tilpasset elnettet. Men for ligesom at vende tilbage til turbinen, så hvis et vandkraftværk skal fungere optimalt, så skal der være kraftfuld strøm, det siger sig selv, fordi så vil der få mere energi ud af det. Men derudover vil det også være godt, hvis turbinens motor eller turbine er meget kraftfuld. Jo kraftfuldere den er, jo mere energi kan man få. Derefter så bliver den mængde af elektricitet, der nu engang er blevet produceret i et vandkraftværk, det afhænger ligesom af mængden af opdæmmet vand. Fra faldhøjden for reservoiret, tror jeg det hedder, til turbinen. For ligesom at opsummere det hele, så er vandkraftværk, som vi ser på billedet nu her, det er altså en kæmpe dæmning, hvor man ligesom bruger vandet som energikilde til resten af ligesom ens befolkning, så de nu engang kan se tv og hvad de ellers skal bruge elektricitet til. Er der problemer med implementering af vandkraft som energikilde, og er der miljømæssige ulemper ved vandkraft? Ja, der er problemer med implementering af vandkraft i Danmark. Der bliver fjernet landbrug og huse, når man skal etablere det her vandkraftværker. Miljøet bliver forurenet af etableringen af vandkraftværket i form af, at de her dæmninger de bliver dannet, hvor der så er nogle planter på søbunden, som rådner, og de udleder simpelthen det her metangas, som forstærker drivhuseffekten 20 gange mere end kuldioxid. Derudover bliver det stillestående vand i søen, som I kan se på billedet, før dæmningen kommer. Det her sø det bliver opvarmet om sommeren, og i de næringsrige varme søvand kan de her blågrønsalger blomstre op og føre til sådan noget eutrofiering i søen til skade for fiskelivet. Og vandkraftværkerne kan også forårsage, at frugtbare områder og byer kan blive oversvømmet ved for meget tilstrømning fra floder for eksempel. Rent økonomisk vil det heller ikke være optimalt at fremføre et vandkraftværk, da under 1 promille af Danmarks energiforsyning kommer fra vandkraft. Hvordan vurderer I energikilden potentiale i Danmark? Vi vil vurdere, at vandkraftværker ikke er den bedste måde at generere energi i Danmark, da vi ingen store kraftfulde floder har og ingen bjerge har. Den danske udnyttelse af vandkraft er begrænset, fordi vi ikke har de store højdeforskelle i landskabet. Som vi blandt andet kan se på det første billede, kan vi ane, der er bjerge i baggrunden. Derfor har vi heller ikke vandløb, der er store nok til at danne grundlag for elektricitetsproduktion. I andre lande som Norge, Grønland, USA er vandføringen i floderne så stor, især i forbindelse med forårsafsmeltning af sne i bjergene, hvor store dele af vandet kommer fra. Det kan vi også se på det øverste billede her, hvor vandkraftværket nogle gange ligger. Det ligger i de områder, hvor der kan være sne, og hvor man kan bruge al den sne, der bliver lavet om til vand, og derfor kan du så skabe energi. I disse lande udgør vandet en vedvarende energikilde. For lige at opsummere vedvarende energi, i Danmark kan det være vind, vi har vindmøller, det blæser året rundt, og derfor er vindenergi en rigtig god idé i Danmark, men det vil vandkraftværker ikke være. Derfor kan vi konkludere, at et vandkraftværk ikke vil blive udnyttet godt nok i Danmark. Det søjlediagram, vi ser her, det viser, at den danske produktion af vandkraft er faldet fra 1990 til 2011, hvilket kan tyde på, at vi begyndte at bruge andre energikilder i stedet for vandkraft. Andre energikilder kunne være vindenergi, som Oliver nævnte før, som er en voksende energikilde herhjemme. Den står for ca. 20% af den danske strømproduktion, og hvor vandkraft kun står for under 1 promille i Danmark.
Til højre ser vi en statistik over forbruget af vandkraft delt ud på 6 områder af verden. Syd- og Centralamerika, Nordamerika, Mellemøsten, Europa og Eurasien, Asien og Afrika. Vandkraften er målt i millioner ton, hvilket vi har på y-aksen, og på x-aksen har vi årstal fra 1990 til 2011. For at konkludere på grafen kan vi se, at det er Centralamerika, som udnytter vandkraft mest i verden, på grund af de store floder og bjerge, og samtidig kan vi se, at på det globale plan er vandkraft en stigende energikilde.